Also zähle ich von bis zu den Lingau Jörgen, die der Tag von Fall, Zilla, Vier, Femstau, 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 Christina Lingau Jörgen, was für die Forum zu beteiligen, 94.57. Så er vi nummer 1 til vinder af klassen. Nu har vi Piotr Kalisuk og Boleo. De smider med 0 fejl, og tiden var 65,22. Og nu den polske nationalmelodi. Den var 5 minutter. Og på anden pladsen igen på Polen har vi Agata Mickiewicz og